Hej alle sammen, det er Kofitas her, og jeg er tilbage med noget mere Lucky Island. Lagde du mærke til, at der var en ny intro? Ja, jeg var ikke med i den. Hvorfor var du ikke det? Det ved jeg ikke. Hej. Hvad sagde jeg? Hej, noget med, at du er Kofitas, og at du er klar med noget mere Lucky Island. Så kunne jeg sidde herovre, helt mutters alene. Sagde jeg ikke dit navn? Nej, du gjorde ikke. Seriøst? Du tænker ikke på andre end dig selv, Kjell. Noget nyt eller hvad? Nej, det tror jeg vist nok ikke lige. Kova, altså jeg struggler her. Jeg har fået 2 region wands. Nice. Very nice. De gør altså ikke alt for meget godt. Nice. Ej, stop. Der er en, der døde. Døde? Hvad er de døde? Very døde. Ha ha ha. Vent. Jeg har lige pisket noget fløde. Vent. Lille. Hvad? Tag du de der ting dernede, eller hvad? Du sagde hvad? Hvad? Jeg ved det ikke. Hvad for nogle ting? Jeg tager dem bare, gode, bare roligt. Jeg skal nok tage dem. Bare roligt. Det er bare mig. Bare slå lommen fra igen. Bare slå Bobby fra igen. Bobby, han er altid slået fra. Har vi noget mad? Ja. Yeah. Jeg falder ikke i void. Der er kyllinger herovre. Der er kyllingers. Gulling. Gulling. Jeg kommer fra Gulling, og jeg spiser Gulling hver dag. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Hver dag. Nu fik jeg en værdig dag. Hvad? Du lugter lidt af. Er det for noget fisk at sige? Kova? Ja? Du har en kæmpe hage. Du har en kæmpe hode. Hej. Kova? Ej, shit, mand. Du troede lige, jeg ville dø, hva'? Men nej, Kova John ville det anderledes. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det på sådan en mærkelig måde, men vil du ikke være så elskværdig at bygge ind? Fordi jeg har ikke nogen bloggers. Hvad mener du? Ja, jeg ikke har nogen blogger. Ja, men skal vi ikke lige... Jeg har en masse ting her. Kan du ikke komme, så kan du vi få en masse gode ting? Nej. Jeg ved ikke rigtig, hvad du vil. Men jeg ved i hvert fald, at Slow King prøvede at overleve The Void. Men det gjorde han ikke så godt. Nej. Hvor kommer du? Wee-hoo! Du troede lige. Jeg har taget ting på. Det var bare for at drille mig, eller hvad? Det var for at narre fjenden. Jeg kan godt lige bruge noget mere, faktisk. Jeg kan godt lige lave noget mere. Noget mere hvad? Noget mere Bobby. Bobby. Du skal... Du har ikke brug for mere Bobby. Bobby! Merry Christmas. Merry Christmas to you too. Wow, der var en, der smed TNT efter mig. Shit, man. Have a nice. Very close to me being my dead. Dead man. Kova, har du noget mad? Det har jeg lige om lidt. Så løb på vandet. Han kunne ikke... Jo, det kunne vel godt. Vent, er det dig, der er blevet skudt? Nej, eller er det dig, der føjter? Klarer du det? Jeg er død. Ej, klarer du den ikke, Kova? Prøv at høre, lad mig sige det sådan. Jeg var nede på halvt liv. Fordi der var ikke nogen, der havde givet at give mig mad. Nej, men det er jo lort. Du skal jo selv provide, mand. Du har lige været hop, og der var mega mange hay bales. Nej, fordi jeg nåede aldrig herop. Hey bales. Huha. Kova er død, ja. Hvor er han henne nu? Der er han. Ej, shit, mand, han er vanvittig ham her, han slår vildt hurtigt. Nej. Jo. Hvad er der lå? Hey, region 1, to the rescue. Okay, det er ikke rigtigt to the rescue, må man sige. Hold da op, han slår mig for 30 km. Nej, Nufi, det er bare dig, der er lort. Ej, Kova, det der, det så du godt. Ja, du er lort, Nufi. Ej, undskyld, du er afføring. Det var langt pænere sagt. Nej, mand. Jeg disser lige din stemme. Ej, jeg driller bare. Fuck, jeg er ned ad rigtig handkat. Ja, kan du ikke skride med dig, mand? Så skal jeg med den bog. Kan jeg bare spise fløde? Vil du ikke lade være? Fuck, mand. Hvis jeg kunne ikke placere den der før, fordi at du, jeg kom til at placere den oven i dig, og så røg den væk. Wow, Kova! Det er den effekt, jeg har på folk. Wow, Kova. Nej, mand. Du har den modsatte virkning. Nej. Nufi, det siger du ikke. Jeg har bare 2 buer. Hvad har du? 2 buer. Hvad har du? Kova, kig bag dig. Kova. Hvad har du? Kova, her. Kig. Jeg kigger. Shit, mand. Der var nogen, der smed noget efter os, Kova. Kig. Hvad har du? Kova. Ja. Kig bag dig. Kova, please kig bag dig. Det var virkelig, virkelig morsomt. Ej, du er da irriterende. Er jeg irriterende? Ja. Hvem er det, der prøver at dræbe mig? Ja. Nej. Stakkels lille Mia og Ole og lille Per. What?
Ja, det er en nederdrægtig måde, de behandler mig på, sagde Per til Ole. Nej, sagde Emil. Hvad fuck er det her for noget fis? What the fuck, man? What the fuck, sagde Ole til Emil. Nej, sagde lille Per. Det er simpelthen ikke okay, hold nu sagde hun. Du er seriøst. Jeg kender ingen som dig, som kan fyre så meget, som har så meget munddiarré. Nej, som siger noget underligt. Du siger så mærkeligt. Kan du lave noget mad nu? Du siger ingenting. Nej, Kova! Forsvar mig! Hvad? Eventuelt. Hvad? Ja, har du noget mad? Nå, har du spurgt om det? Ja. You need to provide for yourself, my friend. Jeg løb tør for sprint, og så hoppede jeg over et hul. Og så kunne jeg jo bare ikke hoppe over det. Nice, very nice. Nej, det er lort, mand. You will never be able to la bla bla. Kova, jeg er død. Jeg ved ikke, om du har bemærket det. Jo. Jamen, forklarede mig det også. Jamen, det betyder, at du ikke kan vinde. Fordi du er ingenting uden mig. Du er bare ingenting. Wow. Godt være, jeg ikke er noget uden dig, men du er aldrig noget. Selv med mig er du ingenting. Wow, jeg ved ikke engang, hvor du er. Jeg har ikke engang intention om at finde dig. Øj, det har virkelig været en dårlig dag for Kofi Gaming. Jeg har fået dogils! Jeg kan se dig, Kofi. Der er en, der sigter på mig! Jeg håber, du dør en grusom død. Du er en grusom død. Kofi, og ved du hvad? Det var faktisk på en måde dig, der dræbte mig. Okay, ja. Og ved du godt det? Jo, fordi hvis du havde givet mig mad, da jeg sagde det, så havde jeg ikke skulle hoppe over et hul, og så løb jeg tør for mad lige i det. Hvad musen? Jeg løb tør for mad lige i det. Jeg løb hurtigt, og så løb jeg tør for mad lige. Ja, så løb jeg tør for mad lige i det moment, jeg skulle springe over det hul, og så kunne jeg jo ikke hoppe over det, og så faldt jeg ned. Okay, nu bliver jeg lige nødt til at stoppe dig et kort øjeblik og spørge dig om noget. Ja, hvad? Okay, er du klar på det? Ja. Er du okay? Nej, hvorfor er det, du ikke bare giver mig mad, når jeg siger det til dig? Hvorfor var det, du bare kunne forstå i sidste runde, at det var mig, der var i problemer, fordi jeg manglede mad? Og nu, der sagde du, to provide for themselves. Nej, nej, prøv at høre. Jeg havde ikke noget mad på det tidspunkt, da jeg sagde det til dig. Der havde jeg ikke noget mad. Der var ingen af os, der havde mad. Jeg fik bagefter. Men så blamede du mig og sagde, at jeg var en talentløs taber og sådan noget der. Det synes jeg faktisk ikke. Jeg havde delt ud. Jeg siger det bare. Jeg er ikke i tvivl om, at du deler ud af gåderne, som man siger. Det ved jeg ikke, om man siger, men nu siger man det i hvert fald. Lad mig bare sige det sådan. Jeg har haft fin chance for at vinde det her spil, for ved du hvad? Jeg har dræbt 3 eller 4 efterhånden. Ja, jeg laver bare cinematics. Ved du hvad, du tager ikke cinematics, når man er dum at høre på. What? Ja, det er dig. Ja, ham der, han tjælsker dig. Nej, han gør ikke. Han ved ingenting. Nej, du kan ikke ramme. Kova, jeg hader dig lidt lige nu. Hvorfor hader du mig? Du burde hade dig selv. For ved du hvad, i virkeligheden, så var det dig selv, der slog dig selv ihjel, Kjell. Husk at lukke kælderdøren. Hvorfor kan folk egentlig lide dig? Hvorfor folk kan lide mig? Ja, se, det har jeg lavet. Er det ikke flot? Det er mig, der har lavet den vej der. Nej, det var ej. Jo, det var. Det er det faktisk. Det er det eneste, der er tilbage af mig på dette map. Nej, for jeg er også tilbage. Og i virkeligheden. Er du mig? Jeg er dig. Jeg er din far. Jeg er ikke din far. Far. Farfar. Halløj. Kova, du behøver ikke at bygge det hele, mand. Nu har han jo noget at flygte, fordi du prøver... Kova, gå nu ind i midten. Du kan bygge over til ham på en bedre måde. Okay. Nu fanger du mig aldrig. Jeg skulle den bue og sådan noget der, så er det bare virkelig, virkelig nede. Nå, men han er over på den der ø derovre. Ja, jeg forstår, hvor han er. Jeg kan godt se ham, fordi jeg har øjne i mit ansigt. Vil du ikke lade være med at have øjne i ansigtet? Nej, vil du ikke lade være med at have øjne i suppen? Har du fået glosuppe? Nej, jeg kommer bare fra Glostrup. Wow. Kova, hvorfor går du ikke over til ham? Jamen, det er gutten dødelig. Hvad? Jeg lige dræbte en. Kova, nej, det var ikke ham jo. Ham var efter før. Ja. De andre skal jo også dø, før de kan dø. Nej, de klarer det fint selv. Nå, nu mistede du din chance. Nu siger jeg ikke, hvor ham der er. Nu mistede du din chance, siger han til mig. Ej, men altså. Jeg ved, hvad det er ham, der mistede sin chance. Hold nu kælderdøren, mand. Hvis jeg holder kælderdøren, løber de så ud? Nej, det tror jeg ikke. Nu faldt han ned og død, hej hej. Hej hej. Der er 3 tilbage. Hvad vil du gøre, hvis du fik at vide, at der kun var 3 tilbage? Hvad jeg vil gøre? Jeg vil dræbe dem. Hvis du fik at vide, at der var 3 tilbage i hele verden, ville du så bare dræbe dem? Det er da for tomme. Ja, det ville jeg nok også. Hvad fanden skulle jeg ellers lave?
Ej, det vil jeg nok ikke. Sygt menneske. Det var faktisk... Ham der, han er vanvittig gammel jo. Du er vanvittig gammel. Prøv at se, han er fra 1908. Du er fra 1908. Det kan også være, han er født den første Kova, i 9. Der var bedre sko og hjelm til dig, men fuck nu det. Fuck nu det. Det er faktisk lige meget Kova, fordi ham der den anden, han har ingenting. Ham den anden, der er der to tilbage. Ja, dig og en anden. På min skærm er der tre, så. Men det er der ikke. Nå, så forklar det en del. Men ikke ud i Teams i hvert fald. Jeg ved ikke, det er... Når jeg trykker dab. Ja, men du skal ikke det der, det virker ikke. Du skal kigge ud i Teams, det er den, der tæller. Ja, det havde jeg jo ikke tænkt over, vel. Hvor var det, han løb hen? Var det ham den sidste, der løb væk? Ja, det ved jeg jo ikke, fordi jeg... Kan spectate ham, søde. Nej, jeg kan ikke trykke på noget. Kan man trykke på noget? Kan man trykke på noget? Det kan tryk man. Tryk tasterne. Et. Jamen, jeg er ikke vant til at være død, Kova, skal du tænke på. Jeg er ikke vant til at være død. Nej, fordi ved du hvad? Han bygger sig lige op inde i midten. Nå. Hvor er du henne? Er du også i midten? Ja, præcis lige modsat af det der, du er. Du løber den rigtige vej. Så bygger han sig op til den der trunte deroppe. Vent. Nej, men når jeg trykker der 1, sådan der, så trykker jeg 2. Men jeg kan ikke trykke 2, så han er død, ham der. Han er deroppe i den lille af. Nej, hvor hyggeligt. Så skal vi op og dræbe ham. Kan du ikke bare bygge op, altså? Mit problem er lidt, jeg har ikke nogen blockers. Ej, men Kova, det kan ikke være så svært, altså. Men jeg har blockers, så du bygger faktisk... op i noget. Du fortæller mig ting, som jeg godt ved. Kova, han skyder dig højst sandsynligt ned med en peel. Åh nej, jeg er død. Hvis han var klog der i går, så havde han hoppet ned og mistet lige så meget damage, som jeg lige tog. Men det var ikke rigtigt det klogeste valg i verden. Ja. Ja, Kova, det der, det bliver en lang vej, fordi det er meget ujævnt, det der terrain, det meget du bygger ujævnt. I. Wow. Jamen, prøv at høre, det er fuldstændig ligegyldigt for mig, om jeg vinder eller ej. Det eneste, det handler om, han det er... Han gider ikke tage den der lucky block. Okay, han ender på eller væk. Han tog damage, han er over ved den orange nu. Den orange hvad? Som er derovre fra, hvor du kom fra. Nej, Kova, du ved, hvad jeg mener. Nej, jeg ved ikke, hvad du mener. Når den orange skål. Ja, og han er på den ø bag den orange skål nu. Okay. Du sidder sikkert og fyrer en masse lort af, og bare leder mig på vildspor og sådan nej, noget der. Nej, Kova, tro mig, jeg vil gerne være med i spillet igen, så jeg leder dig ikke på vildspor. Er det den her ø, den gule her? Yes. Alle øerne er gule, din flok. Ørerne. Alle mine. Han er om bag i, kan du se ham? Nametag? Ja. Normalt kan du ikke se nametags. Alle mine øer. Okay, det var godt nok noget et antiklimaks det her. Jamen wow. Altså, jeg ved ikke, hvad der er med dig eller mig, men jeg er vanvittigt talentfuld, altså. Ah, det er lort. Det er lort. Hej, Hannibal. Hvorfor er det, vi altid starter ud med at sige sådan nogle mærkelige navn? Det er faktisk kun dig, det er ikke mærkelige navn, men vi starter altid ud med at sige sådan nogle navn. Du skulle lige til at sige mærkelige igen. Yes. Vi starter ikke ud med at sige mærkelige navn, vi siger bare mærkelige navn. Mit navn er Johannes. Ja, det faktisk ikke. Du er så irriterende. Jeg hopper lige i lava. Farvel, drenge og piger. Det kunne være rart faktisk, hvis du gjorde. Det ser ikke godt ud for Kovitas Gaming. Hvad sker der for den der Blaze der? Har den thorns på eller sådan noget? Blaze! Gå nu væk! Det er mit det her. You said to me last round on this map. You need to provide food for yourself, my friend. Only food for you, my friend. And I said to you, no food for you, my friend. Og så var det sådan lidt, så døde jeg, ikke? Og så var jeg sådan lidt, what the John? Det giver ikke nogen mening. Det er sikkert heller ikke mening. Men der er en, der døde til en blaze. Og det er altså rimelig tosset at dø til en blaze. Laver du en pickaxe, fordi så gør jeg ikke. Jeg gør ikke. Det gør du ikke? Okay, så nej, gør jeg. Det ligger slet ikke i min genus. Jeg kommer til at lave en pickaxe. Gjorde du det? Nej. Sig, hvis du gjorde, fordi så er det lige meget, hvis jeg gør jo. Jamen, jeg gjorde det ikke. Godi Mahmoudi. Og ved du hvad, jeg tør ikke lave pickaxes mere, fordi jeg kom umiddelbart til at lave en pickaxe i et game, hvor jeg havde en pickaxe, og så blev jeg voldsomt til grinet nu. Ja, men jeg håber ikke, du har så meget, altså jeg tænker da ikke, du har så meget i dit inventory allerede, så du kan tage fejl. Du kender mig ikke. Jo, det gør du, men du kender mig ikke, hvis du tror det. Kobe, hvad har du at tænke, siden du er bare på vej? Wow, han er bu, Helen! Det her map er bare mit nemesis. Det er det. Altså virkelig sidste runde, der var jeg the big money spenders. Og nu er jeg bare sådan. Nu er du bare money flenders. Ja, hvad skal der også ske for det der? Herre Jemini. Det er mit juleskin, der gør det. Nej, men du har faktisk aldrig været helt vildt glad for det her map. Nej, der er for mange hullers. Du har altid, jeg kan også huske, at inden vi spillede med Bølle på et tidspunkt, så sagde du også, det her map her.
Han var nemlig bange for det, fordi der var så mange huller, så sagde du også noget med, at tro mig, jeg har også, jeg har også været der. Jeg vil faktisk sige, det er kun på det sidste, jeg er begyndt at falde ned fra det her map. Før i tiden, der var jeg sådan fucking genial til det her map, men altså lige pludselig, så gik det op for mig. Men jeg vil bare lige sige, ham der lige dræbte en, ikke? Ja. Det var også ham, der dræbte mig. Så han er rimelig pro e-commerer. Jeg skal bare lige have nogle kyllinger her. Det hedder gullingers. Gulling, gulasch. Okay, han faldt selv i void, uden modstand åbenbart. Han er ikke... Han var ikke verdensmester alligevel. Nej, jeg tager det tilbage. Ligesom i det gode gamle dag. Hvor en fri fugl var fri, og hvor man mente, hvad man sagde. Hey, lille mor! Har du nedtur? Du kan virkelig lave de der stemmer der. Ja, det kan jeg det. Min helt store drøm, det er at lave irriterende stemmer. Det gør du godt. Ja, det kan jeg det. Ikke at du kan. Nej, men jeg kan godt lave irriterende stemmer, men jeg tror ikke, det er noget, der kan blive til noget. Måske ikke ligesom, på den måde. Ligesom dig, Nufi, du kan ikke blive til noget. Wow. Det var faktisk ikke særlig venligt, så. Prøv at se mig, mand. Nu bliver jeg bare til champ af det her se map her. Se mig lige nu. Se mig lige nu. Du er ikke rigtig gulddreng, du er mere iron diamond-dreng. Jeg kunne faktisk godt tænke på dem der. Nej, der er to stykker, wow. Okay, hvis jeg bliver skudt, så har du sagt det til mig, ikke? Du skal huske, hvor meget jeg hjalp dig. Tips, du er blevet skudt. Du skal huske, hvor meget jeg hjalp dig i sidste runde. Du havde ikke klaret uden mig. Nej. Men jeg havde nok klaret det alligevel. Men ikke uden mig. Nu, for jeg klarer mig altid uden dig. Ligesom oh, du shit, mand. Det er et hold, er det ikke det? Jo, jo. Der kommer en der med boop. Det kan jeg se, han er ramt der. Han skød dig. Jamen, han kan ikke ramme nu. Han er dårlig. Sagde du ikke til mig, at jeg skulle sige dig, hvis du blev skudt, og du blev skudt? Han er dejlig. Hvor er han? Jamen, jeg kan ikke se ham, mand. Han flyver fordi, rundt om mig. Du skal huske at åbne dine øjne, hver gang du spiser blommer, det er ikke fordi... Det er virkelig dumt at prøve at sætte ild til mig, fordi det bliver hans egen død. Han ikke har givet mig nok hits, jo. For kids, eller hvad? Men du skal tænke på, han bruger jo økse og ikke et svær. Men nu spiser han, fordi han er low. Johnny, flow. Jeg kan ikke ramme nu. Han lagger sygt meget! Nej, det er bare... Han er enderpearls. Åbenbart, jeg ved ikke, hvorfor han ikke brugte dem. Det er egentlig et det er super godt spørgsmål, hvorfor han ikke brugte dem. Nej, ikke fordi det ikke var et godt spørgsmål, men det var et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes faktisk, du bør skylde ham et rigtig godt spørgsmål. Jeg giver ham en krammer, hvis jeg ser ham igen. Flyvende ind fra venstre, men det var bare en flagermus. Åh, shit, mand. Der skræmte du mig lige. Der var altså, fedt, at man også skulle få elytre. Ja, det kunne være meget nice, men man kan ikke rigtig bruge det til noget på det her map. Ja, så får man også sådan en op på toppen, og så flyver man bare. Og så får du sådan en fancy funktion, du kan placere ned, og så der, hvor du placerer den, så rører du op, og så... Jeg ved ikke, hvordan det skulle fungere, vel, men forstå mig ret. Elytre, det er altså på nok, hvis man kan finde ud af det. Cubecraft, det kan jeg ikke. Ansæt Kova. Nej. Jo. Det ville da være fedt, mand. Ekspedente! Jeg kan ikke lade være. Nej, jeg kan heller ikke lade være. Men jeg burde faktisk have lade være. Jeg burde have taget den. Og så... Vent. Nej. Det skal jeg ikke have. Jeg har ikke low shield. 2 sekunder. Resource pack. Low shield. Vent. Det er en ældre version af Minecraft. Kan jeg gøre det? Vent. Oha. Nu trykker jeg done. Kova? Har jeg fucket op? Nej. Nu er det low shield. Sådan der. Nu kan jeg holde ud og have det på igen. Hej Kova. Hej Nufi. Det var så lidt. Er du okay? Ja, okay. Stille roligt standard. Nufi, ikke for noget vel, men du har lige smidt alt dit tøj, der kommer en op til dig. Gør det? Nej, præcis. Er det var bare for at tjekke dine reflekser. Dine reflekser er lort, for nu kommer han. Bam! Jeg der er en på vej op. Jamen, jeg kan se, at der var en. Jeg kunne se den anden træk. Jeg er på vej op til dig, men han er i hvert fald udenfor. Lok så op i toppen. Nå ja, var det Nå ja, jamen, ja, det er jo lige meget cool. Jeg får nærmest ikke bedre ting, vel? Du er blandt til at sige en ting. Hvis der er noget her i livet, der er lige meget, så er det dig. Ej, jeg skal nok lade være. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor du er så ondt imod mig? Så sandt lige pt. Hvad siger du? Noget. Jeg driller sandwich, bare ikke. Er du en sandwich type lige pt? Ja. Ej, jeg har faktisk ikke spist sandwich i lang tid. Det kunne jeg godt. Lige nu. Lige her. Sådan en æggesalat sandwich. Dig og mig for altid, Kova. Hvad? what? Der er da vist noget, du ikke har fortalt mig. Dig og mig for alt. Blaze! Blaze, my tweetie. Hej, Blaze. Blaze. Hej, Blaze. Det er blæsevær. Du kan skyde ham der ned, du kan skyde ham den anden ned. Ender på ham der, og så bare lige blum. Halløj! Så bringer ham. Hvad? På hans ø, Enderpearl over på hans ø? Nej, jeg gider da ikke at Enderpearl, det er over, mand. Jeg har lige så stor chance for at blive skubbet ned som ham der, hende der over her. Jeg havde ikke set, der var et hul der.
goofy dreng. Så troede jeg rigtig lige, at du skulle være sådan the good guy, Nuffy boy, der bare ville vinde helt spil. Prøv at se den der op. De laver en base. Hvem skal jeg? Ovenpå deres hus. Seth Pet og Joey Speed. Jamen altså. Wow. Jeg synes faktisk, din død var værre end min, fordi der var faktisk nogen involveret i min. Du hoppede bare i Void. Ja, det var ikke rart. Vi har fundet et nyt map, og vi spiller Butterfly. Og så kan jeg bedre lide, at jeg lige laver et shoutout. Shoutout? Ja, lige tage nogle navne op til en vending. Hvad filen snakker ligesom, du om? Ligesom prins Henning. What? Er den her, eller er den ikke? Nej. Linus Holger Meningsen. Ja, ja, Kova, du er også flot. Tak. Men det synes jeg. Du er en flot fyr. Du siger, at du er også, så indikerer du, at du også er. Ja, det gør jeg. Okay, jeg skulle bare lige have det på det rene. På det clean is. Hey, Emma Lise. Hvis du mangler... Jeg er over på modstanderøen. Kova! Kowalski! Kowalski! Kowalski, hjælp mig ud herfra! Hjælp mig! Ud herfra! Kova, hjælp, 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 jeg er fanget! Hey. De havde spærret mig ind, og der kunne jeg så ikke, hvis jeg ikke... Åh, jeg kan ikke komme ind, Kova. De holder mig uden for fællesskabet. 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 Jeg tager ham der. Jeg tager... Ja, den ene er død. Den anden blød, okay. Er blød. Stærk, Kova. Kova her. Chestplate til dig. Vil du ikke give mig noget mad i stedet? Seriøst, de var da elendige. Jeg havde ikke noget armor på. Nej, jeg havde da heller ikke noget. Her, Kova, tage noget speed. Speed, ikke så løs. Jeg vil ikke have noget speed. Ripper. Nice. Spis korn. Flame. Wow, okay. Der var et lyn, der stod ned i dig. Kan man tage iron fiddlehuden? Ja, det kan man godt tage med en stenpikker, ikke? Jo, det kan man godt. Okay, nu bliver jeg nødt til at spørge ellers, dig. Men ellers vil man aldrig kunne komme frem i livet. Har du nogensinde spillet Survival Minecraft? Nej, jeg har ikke. Det er løgn. Men jeg kan ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg indikerede, at det var løgn. Vi har faktisk lavet en serie sammen på et tidspunkt for mange år siden. I 2012. Lad med at bringe det op. En server let's play sammen. Ja. Hvis den her video den får, lad os sige, 1000 likes, så laver vi en reaction på den video, eller på de videoer. Okay, det kræver flere likes, fordi vi har set, hvor mange likes de kan give. Så, 1500, så går jeg med til det. Det er bare i orden, Morten. Så det er jo faktisk et fint like goal. Ja, ja. Jeg synes også, det er ret vildt, man kan hoppe så hurtigt over på de andres øer i det her map egentlig. Ja, det er faktisk et fedt nok map. Ja, det eneste minus, ikke? Det er det. Virkelig, der er virkelig. En lucky block hernede. Det eneste minus, det er, at det er virkelig lort. Ja, man kan, der er lucky block der, Kova. Lige der. Kova, lige nedenunder der nu. Der. Yay! Kova? Ja? Jeg er ked af at sige det, men jeg var usynlig lige før. Jeg er ked af at sige det, vel? Vel? Jeg Kova, jeg bygger ind. Det, men? Hold mig. Kova! Hvad blev det af Holmer? Hvad blev det af Holmer? Var det dig? Og jeg har det virkelig dårligt med det, men det var virkelig så sjovt. Du kunne så meget have fundet på det samme. Det er det sjoveste, der er sket hele dagen. Men et lille minus ved det, ikke? Du havde al maden. Ja, det er karma, bitch. Det er fandme morsomt. Ah, men altså. Der ligger noget. Der lå Interpol her. Ja. Kova, mand, du er seriøst. En kæmpe, kæmpe trold. Du var en trold, så. Jeg håber lidt, du taber nu. Fuck, hvor var det. Og se, jeg tager initiativ, og så... Hvad tager den? Det er det der. Ja, men synes du ikke, det var meget sjovt alligevel? Jo, det var sgu da griner nok. Men alligevel. Bader! Ja, jeg skal bruge maden. Du rammer ikke. Det var fucking close, mate. Jeg mangler så meget mad. Men så spis. Jeg har ikke noget! Der er kylling over det hele, mand! Ikke her! Jo! Hvor? Lige foran dig! Herover? Nej! Venstre og højre! Du så ham godt. Var det kylling, du snakkede om? Ja. Og den faldt ned. Ja. Se, hvorfor hjælper jeg dig overhovedet? Jeg ved det faktisk ikke. Nej, jeg ved det heller ikke. Jeg sætter pris på det. Jeg sætter pris på dig. Det er ikke særlig mange penge, faktisk. Du er relativt ikke særlig dyr. Wow.
Så det var det nummer, jeg lavede på dig. Ja. Yeah. Bortset fra, at det virkede, og det gjorde det der, ikke? Gav du lige... Nå, du gav poison, eller hvad? Yes. Ja, godt nok. Jeg troede, du gav liv. Det havde ikke været så smart. Nej, det ville det nok. Hvis du ikke vinder over Green Boothy Bus, så er du... Kovar. Jeg vil bare sige, jeg havde ikke noget liv, så jeg ikke ville gøre noget. Men jeg vil bare sige, jeg er virkelig god. Kovar, ja, vi tager et spil mere. Det kan jeg lige så godt sige sådan der. Nu får jeg lige kigget min video igennem, og han kunne godt se, at det var ikke mig, der smed slime. Kovar. Det har redigeret rigtig godt, ja. Prøv at høre. Dem, der har gult nametag over sig, dem er du sammen med. Dem skal du ikke dræbe. Okay, der er noget, jeg har misforstået her, tror jeg. Jamen, det tror jeg nemlig også. Så det, du siger til mig, er, at dem med gult nametag, skal jeg kaste slimes efter? Nej. Nice. Have a nice. Kova! Dø! Ikke dig, du skal ikke dø, Kova. Slap nu af, Kova. Lad nu være med at dø, ikke? Hvor er han? Okay, øj. Han prøvede lige. Kova, vi skal... Jeg skynder mig at lave en et chestplate, så kan vi godt løbe på den, kan vi ikke det? Nej, jeg er rimelig low. Low. Halvt HP. Åh, det er lækkert. Dø lige. Jeg skal bruge mad. Jamen, jeg har mad. Jeg skal bruge mad. Har du brug for mad, Kova? Se, jeg er en god teammate. Jeg kan godt give mad. Jeg har sgu da også givet dig mad på et tidspunkt. Ja, på et tidspunkt for mange, mange, mange år siden. For mange lysår siden. Jeg dræber ham her. Ikke regne i lysår, og jeg ved det godt. Ej, fuck, man. Hans ting faldt ned. Jeg ville gerne have haft hans ting, men det kunne jeg ikke få. Han havde Enderpulse og sådan noget, men lige meget. Jeg har dræbt et helt hold, Kova. Se, jeg kan godt være god. Jeg vil bare sige, jeg tog sådan 8 mand ud på et tidspunkt. Ej, hold nu. Hold kælderen lukket. Vi skal ind i midt, og så skal vi have det iron, de lige sprang i et stykke. Spræng det. Kova, pas på, at du ikke dør. Det gør jeg ikke. Døde du lige? Ja, det værste er, at jeg ramte faktisk sådan en afsats, ikke? Ja, og så hoppede du ud. Skis ja, nej, jeg gik baglæns eller sådan noget. Jeg prøvede ligesom at redde mig selv, men det lykkedes ikke. Men altså, ved du hvad? Jeg synes, det er din tur til ligesom at shine. Ja, men jeg er lidt dårligere stillet, end du var. Nej, du skal nok få din storhedstid. Det bliver bare ikke forløbig. Hej. Hej, Trunde. Hej. Hvad så der? Bobby Charlton? Nu her i Diamond Gear. I Iron Gear var det faktisk. Ja, men nu er du Diamond Gear. Wow, oh my god, du... Døde han? Ja, what? Jeg løb bare videre. Ja, det kunne jeg da godt se. Åh, shit. Du var lige på vej over kanten, men alligevel så var du ikke på vej over kanten. Vi tager ud af kanten. Jeg har det bare bra. Ah, shit. Hvad prøver du på? Hvad lavede jeg? Kova, jeg ved det ikke. Ballade. Det gør dig jo glad. Men det er en spammer det der, så det er jo fint nok. Det kunne godt være, jeg kan klare den faktisk. Nej. Jo, det tror jeg. Hvis jeg bare kunne finde ud af timingen på den her, det kan jeg bare ikke. Jo, du har ham nu, Nej, jeg kan ikke. Jo, jeg sagde, du havde ham. Oh shit, Kova. Oh shit, jeg mangler mad. Jeg mangler foot. Foot toe. Nej, vent, hvad? Jeg kan ikke spise mit mad. Det er også irriterende, når det sker. Luffy kan ikke spise sin mad, fordi han er... Så glad. Lidt for glad for at gå i skole. Det skal I også være. I skal være glad for at gå i skole, fordi det bliver kun værre efterfølgende. Det gør det faktisk. Skole, det var seriøst. Det er den bedste tid, jeg har haft. Man vil gerne have det overstået, ikke? Men når man så kommer videre i systemet og... Så tænker man bare, må jeg komme tilbage? Uddannelse og sådan noget der, ikke? Det, tro mig, vi taler af erfaring her. Nyd det! Det er seriøst den bedste tid, jeg har haft. Det var i skolen. Ja, det var faktisk dagens gode råd. Ja. Er det noget, I gerne vil have, at vi ligesom fortsætter med, kommer med gode råd og fiduser for vores... Så skriv ind til brevkassen. Ja, lad os lige lave en brevkasse. I stiller et spørgsmål, og så tager vi et spørgsmål. Nej, det gør vi ikke. Det kan vi gøre i TNT-run. Det har jeg faktisk tænkt, vi skulle. Ja, det må vi så snakke om i de videoer. Ja. Se TNT Run, stil spørgsmål i kommentarerne. Den løb ud over kanten. Ligesom din næse løber, så løber TNT'et også. Det kan du selv gøre. Nej, det er for hårdt. Åh, man har prøvet lige at lave en 365. Det er når man lige hopper lidt for langt i forhold til. det er lige et par grader for langt. Det er lige præcis det. Ham derovre, okay, Emerald Girl. Wow. Aloy Bob. Han er han lige nede i Void? Han hoppede selv, ja. Hej. Hun hoppede! Void, det var alt for nemt. Der var en, jeg har ikke lyst til at leve længere. Nå. Se, Kova, jeg kan også godt alene. Ja, men nej. Men ved du hvad det betyder? Du kan også få lov til at fyre en outro alene, så. Det vil jeg gerne.
Tusind tak, fordi I har set med. Indtil næste gang må I have det helt fantastisk. Husk at like og subscribe, og husk nu vores mål med, at vi reagerer til nogle af vores gamle videoer. Hvis I runder 1500 likes, så indtil næste gang må I have det helt fantastisk. Vi ses. Hej hej. Hey hey. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu!